Prøv nu at se, hvad der er ved at ske her. Det får mig til at tænke på den gang, hvor jeg var en helt ung tøs, der gik rundt over i København. Og det eneste, jeg tænkte på, det var at komme til at synge og synge og synge og synge. Og over i Aarhus, der var der altså to piger, der havde startet et band, der allerede fra starten var legendarisk. Nemme her, to kvinder, som har gjort en stor forskel og har haft en enorm betydning på den danske musikscene. Mine damer og herrer, Anne Linnet og Lis Sørensen. Og så ringede de til mig. Vi kunne begge to.